Ohayo gozaimasu. Genki desu ka? Watashi wa Mikkel desu. Anata wa Heidi Frederikke. Godmorgen. Det er japansk. Og det er fordi, at vi har fået besøg af en... Han er både dansker, og så er han også japaner. Er det rigtigt? Ja. Det er rigtig japansk, ja. Jeg læser japansk. Gør du? Vi sagde godmorgen. Hvordan går det? Jeg hedder Mikkel. Det her, det er Heidi Frederikke. Total surprise. Ja, det vidste du ikke. Nej. David Sakurai hedder han. Og der er måske ikke så mange, der kender ham. Men han er dansk skuespiller, som nu er slået igennem, kan man vel godt sige. Fordi nu er han altså med i en kæmpe stor Netflix-serie, Ja. der hedder Iron Fist. Skal vi lige se, hvordan den ser ud? Jo, lad os lige se. Kom og kigge. Who is your master? I serve only myself. Prepare to disappoint your master. Ja, som vi ser billeder af her, så er det altså både med kampsport, og der er gang i den i den her serie Iron Fist, som man kan streame på Netflix. Nu kan jeg så sige godmorgen og velkommen til David Sakurai. Velkommen til. Godmorgen. Du spiller Scythe, som er en ond ninja-lejesoldat i denne her serie. Hvad er det for en karakter, du har scoret dig? Hvad er det for en rolle, du har scoret dig i den her serie, David? Jamen, Scythe er en af de originale superskurke fra Iron Fist-tegneserien, da den først blev udgivet. Han er en lejesoldat og er højre hånd til hovedskurken i tv-serien Madame Gao. Og det her, det er i Marvel-universet, hvis man kender det, så er det en historie, som allerede eksisterer. Hvad tænkte du, da du blev tilbudt den her rolle? Jamen, det var jo kæmpestort for mig, fordi jeg var inkarneret Marvel-fan som dreng. Altså super fan. Jeg voksede op med Iron Fist, specielt lige den tegneserie, og kendte til alle figurerne og bifigurerne osv. Så da den rolle kom op, så vidste jeg udmærket godt, hvad det drejede sig om. Og Scythe er en af de figurer fra Iron Fist, som ikke er så udviklet, så jeg vidste, der var måske også mulighed for at sætte lidt ekstra karakter på ham, lidt farve på, og få lidt ekstra input på det. Det fik du faktisk lov til os at give karakteren, hvad kan man sige, sådan noget nyt. Hvad gør man i sådan en situation? Snakker man med instruktøren, eller kommer man med forslag til et møde? Nej, overhovedet ikke, hvad det hedder. Der var allerede skrevet en fantastisk introduktionsscene til karakteren. Men så fik jeg lov til at sætte lidt ekstra på den også, og gøre lidt mere humoristisk. Hvad gjorde du? Jamen, det starter med, at han synger karaoke på fulde drøn. Take on me, aha. Og så viser det sig så, at han har lige slagtet et helt rum fuld af Yakuza-gangster. Ja. Og jeg også bare lave det lidt ekstra, sætte et ekstra spin på det og gøre det lidt mere komisk, end det egentlig var. Vi skal lige se klippet, faktisk. Vi har det. Så kan vi også høre, hvor godt du synger, David. Er det ikke dejligt? Prøv at se med her engang. Take on me. Take me on. Ja, okay. Ikke den typiske karaoke-sanger, må man sige. Men jeg har faktisk talt om det her i Godmorgen Danmark, det der med skurke, og nogle gange fungerer det jo rigtig godt, hvis der er sådan en dualitet i skurken, altså hvis de har flere forskellige sider. Altså, hvilke overvejelser gjorde du der i forhold til det? Ja, men altså, jeg kunne godt have spillet et meget stereotyp og været super ond og så videre, og så lavede vi en prøve på det med instruktøren, som var RZA fra Wu-Tang Clan. Og han kom også fra sådan en musisk baggrund, og så sagde han til mig, prøv at jeg er altså heller ikke sanger, så du må bare prøve at gå ind og have lidt sjovt med det. Så tænkte jeg, okay, så kaster vi os bare ud i det og synger falsk på fulde drøn og spiller den, som om jeg måske har fået et par glas champagne lidt for meget. Og så kom der så det der ud af det. Det fungerer jo egentlig ret godt. Du bliver jo castet til alle mulige forskellige roller. Altså, nu startede Heidi Frederikke og jeg med at tale om, måske er der ikke så mange danskere, der kender dig herhjemme, men du spiller jo faktisk med i mange forskellige film internationalt. Særligt i Japan. Du er halv japaner, hvor du er kendt for en film. Nu skal jeg lige se, om jeg siger det rigtigt. Det hedder Liza the Fox Fairy. The Fox Fairy, ja. Og der synger du også. Der synger jeg, danser og spiller en spøgelse af en japansk rockstjerne. Okay. Det er en meget absurd film, men den gik fantastisk godt i Japan, og faktisk ungarsk produceret. Og det var også en helt atypisk rolle, end jeg havde prøvet før på daværende tidspunkt. Og ja, den var et kæmpe hit derovre. Og siden da har der været mulighed for, at jeg ligesom kunne kaste mig ud i nogle forskellige projekter, som var i virkelig forskellige genrer. Ja. Og så endte jeg så tilbage i Iron Fist, som var måske mere klassisk action-genre, men jeg er super glad for at være med. Ja. Vi skal lige se et klip fra den her japanske film, Liza the Fox Fairy. Kom her. Der har jo, David, været meget sådan debat omkring det der med, at man typecaster
eksempelvis med asiatiske skuespillere, så får de tit nogle bestemte roller. Denne her rolle er vel ikke sådan en typisk typecastet asiatisk rolle? Overhovedet ikke. Den var... Ja, jeg ved ikke, hvor den rolle kom fra. Ham instruktøren, han er genial, Cowley. Det er ikke sådan en rolle, man får tilbudt til hverdag. Og i Japan har den også skilt sig helt vildt ud, den film. Men hvordan har du det ellers med den der debat, som man hører i øjeblikket køre med, at hvis man er asiatisk skuespiller, så bliver man tilbudt en rolle, hvor man skal lave kampsport, eller også så arbejder man på grillen, eller altså... Lige for mig, der er kampkunsten, det er en kulturarv. Det er en del af min asiatiske side, en del, som jeg er meget stolt af. Og jeg synes, hvis der er en god fortælling bag, og hvis der er en god karakter bag, så giver det kun mening. Altså, det er noget, som jeg er vokset op med. Det er en del af mig. Og jeg synes, der er mange gode eksempler på, hvor de blender de genre, altså en god historie med nogle stærke genreelementer, som Crouching Tiger, Hidden Dragon og The Matrix. Det er også en stor hyldest til asiatisk kampkunstkultur. Så jeg synes, det kan sagtens give mening, uden at være stereotypt. Men får du tilbudt altså, som skuespiller roller, hvor du tænker, ej, det er lidt for stereotypt i forhold til, at jeg er asiat? Ja, jeg siger også nej til en del. Men med Iron Fist, der gav det hele bare mening. Ja. Altså, det er et tegneserieunivers, hvor kampkunsten den er essentiel i fortællingen. Ja. Og karaktererne, de alle sammen har en baggrund inden for kampkunsten, og det er der, ligesom, de skal igennem den udvikling. Så jeg synes, der er nogle meget fine ting, der bliver fortalt i den historie. Så der gav det mening for mig at påtage mig sådan en slags rolle. Ja. Hvad er det så for nogle karakterer, som du synes er interessante at dyrke? Er det roller, hvor man måske ikke spiller så meget på etnicitet, eller gør så meget ud af, at du er halv asiat, eller hvad betyder noget for dig? Selvfølgelig. Altså, jeg er jo først og fremmest skuespiller, så for mig handler det bare om at kunne kaste mig ud i nogle forskellige roller, som fortæller nogle gode menneskelige historier. Ja. Og så skal det ikke nødvendigvis være afhængig af, hvor man kommer fra, eller hvad for noget hår man har. I Iron Fist, som vi begyndte med at tale om, der spiller du som sagt en skurk, en ninja-lejesoldat. Altså, hvordan får man tilbudt sådan en rolle, David? Den fik jeg ikke tilbudt. Nej. Hvordan foregår Jeg tror, der var mange, der var ude efter at lige komme med i den serie. Ja. Som sagt, Marvel, det er hot. Det har været hot i et godt stykke tid nu. Og der kom en castingudmeldelse ud om, at Iron Fist gik i produktion. Og så sagde jeg straks til min agent, at det vil jeg rigtig, rigtig gerne være med i, hvis der er nogen åbning. Ja. Og det kom der så. Og jeg vidste jo ikke til at starte med, hvad for en rolle jeg skulle spille, eller om det faktisk om det var Iron Fist, for det går altså under kodenavn, når det er for Marvel. Så det var først, da vi kom senere hen i processen, og jeg var blevet castet, jeg fandt ud af, at jeg skal spille Scythe. Ja. Kan du egentlig dyrke kampsport før det her? Altså har du sådan en kampsportsbaggrund, eller hvad? Jeg har trænet, siden jeg var helt lille. Okay. Så det er som sagt det er en del af min opdragelse, det er en del af min opvækst, så det ligger jo dybt i mig, og det kom også til poet, så når jeg skulle overlære den her koreografi. Jeg havde 2 ugers træning i Marvel-studierne med 2 personlige træner på, som træner mig igennem alle de her kampøvelser og våbenkoreografi. Så kunne du det? Så kunne jeg det. Altså, jeg tillærte mig lidt hurtigere måske. Så det var en fordel. Ja. Hvordan er den her serie Iron Fist blevet taget imod egentlig? Jamen, jeg tror, fansene har talt. Ja. De inkarnerede Marvel-fans. Og lige nu ser det meget fornuftigt ud, og der er en masse gode tilbagemeldinger, har jeg lavet mig for at fortælle. Ja. Jeg tror, kritisk har det måske været, der er Marvel måske stået til tælling, og nu skulle der snart ske et eller andet for, at det ikke skulle gå så godt. Okay. Men det går ganske udmærket. Ja. Og det er sejt, du er med i den serie. Tillykke med den rolle til dig, David. Tak fordi du ville komme herind. Mange tak. Arigatou gozaimasu. Tak for besøget, og rigtig god onsdag til dig. Tak.